Hej, Fuglvikingen her. I dag der skal jeg op til Dan. Dan han har et sommerhus, hvor han har en indendørs pool. Og Dan han har haft et problemer med, at sider og vand det bliver en lille smule grønligt. Egentlig så tror vi, at det er på grund af, at vandtrykket det er for lavt i hans system. Men samtidig med, så er der også rigtig mange år siden, der er blevet skiftet sand. Og det gør så, at i dag så kører vi op og ser om det, at vi skifter sand, om det ikke hjælper på det. Og udover det, så har Dan også brug for at få noget, der kan teste hans vand. Så jeg har været ude og købe en digital pooltester til ham. Og så vil han også gerne have en poolrobot. Så jeg har taget en Raptor med til ham, en rigtig ond poolrobot, og den glæder jeg mig også til, at vi lige skal have sat op. Da Dan han købte sommerhuset, der synes jeg lige skulle se, at der så poolen sådan her ud. Og efter det, jamen, så har han været i gang med renoveringsarbejdet, og prøv lige at tjekke ud, det her, det er altså bare lækkert. Så er vi klar. Og hvis der er nogen, der sådan tænker, hvordan ser en 55.000 kroner spag ud, så ser den sådan ud. Så er jeg ude i pumpehuset, og selve filteret, det ser sådan her ud. Filter, det er ældre dato, men det er sådan set fint nok. Og systemet, jamen noget af det kunne måske godt lidt trænge til en rensning, men ellers så ser det sådan set forholdsvis fornuftigt ud. Og så hans vandpumpe, den er simpelthen bare ude. Så har jeg taget låget af, og der er blevet trykudlignet, og vi skal til at i gang med at støvsuge. Men inden da, så kan man jo godt se, at jeg kan ikke få en støvsugerslange ned her, oppe i toppen. Så hvad gør man egentlig så? Jamen det her det skal overhovedet ikke skrues af. Man tager lige fat her, og så skubber man lige så forsigtigt den til side. Så er der plads her til støvsugeren. Så er alle lateralerne taget af, og de er blevet skyllet og renset. De skal være fine rene, inden vi sætter dem ned igen. Det samme gælder for bundproppen, og der skal I lige være opmærksom på også, at O-ringen den skal altså også være tæt. Fordi nu er jeg i gang med at hælde fra hinanden, så tjek lige, at der er styr på den del. Så skal man lige huske, at den her luftventil, den også lige bliver renset, som sidder oppe i toppen af filteret, inden man begynder at gøre mere. Så skal vi bare lige have fyldt en tredjedel vand i, og så skal der sand i. Men jeg skal lige have gjort noget ved dem her først, så at sandet ikke går ned i systemet. Grunden til, at jeg fylder en tredjedel vand i, det er simpelthen for, at sandet ikke går lige direkte bort ned på de her lateraler, eventuelt der skade på. Så man fylder lige en tredjedel vand i, så rammer sandet vandet, og så drysser vi lige så forsigtigt ned til bunden. Så er sandet kommet i. Så skal jeg lige have posen op hernede. Sådan der. Det lige skylles ren herover, så der ikke er noget sand, for det er sådan skruet fast i grillen der.
Så er sådan skiftet, og så skal vi til at have sat Raptoren i den her store fine pool. Så nu håber vi på, at sandet kan gøre, at det her grønne lak det kommer væk, og så samtidig selvfølgelig med HTH-klor, og så en ordentlig poolrobot til at gøre noget. Styreenhed, det er sådan her, og så skal jeg bare have koblet det sammen med det kasse. Det var jo så delvis det arbejde, der skulle gøres, men robotten der, den kommer jo ikke til at tage siderne og bunden, sådan det er ikke godt nok lige her til at starte på. Det er jo kun til almindelig vedligeholdelse. Og hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonnere på den. Ellers så kommer jeg teaser i din pool. Vi ses.